Jeg vil gerne byde velkommen til vores onsdagsforedrag. Denne gang er det et Martinus-foredrag, og det handler om forældreglæde og skaberglæde. Og velkommen til Ole Terkelsen. Ja, tak. Vi glæder os til at høre dit foredrag. Ja, tak. Jeg håber, tak. I får en rigtig god aften alle sammen. Ja, jeg siger også mange tak for invitationen til at komme her. Jeg er altid meget glad for at komme her, for jeg synes altid, at der er sådan en god atmosfære og en god interesse for tingene. Og jeg synes altid, at jeg får meget fra publikum, når jeg mærker, at der er interesse for tingene. Og jeg skal jo så fortælle om forældreglæde og skabeglæde ud fra Martinus' kosmologi. Og Martinus, det var jo en dansker, som levede fra 1890, og han gik bort i 1981. Han blev altså 90 år gammel. Og han siger, at han fik en stor bevidsthedsudvidelse, da han var 30 år. Og de sidste 60 år af sit liv, så beskæftiger han sig kun med at forklare, hvordan hele livet er skruet sammen, og hvordan hele universet er skruet sammen. Sådan i store træk og store princippet kan man sige, altså, at Martinus han beskriver alt, hvad det eksisterer. Inden for fysikken så leder man efter teorien om alting, og nogle gange så siger jeg, jamen, jeg synes da næsten, at Martinus' kosmologi er teorien om alting. Fordi Martinus han prøver i sit verdensbillede at tage alting med i betragtning. Og han har også kaldt sit verdensbillede for det evige verdensbillede. Og det vil sige, at han tager altså altid med den evige fortid og den evige fremtid. Og han tager også alting med, fordi han tager alting med i det uendelige nedad i mikrokosmos, og det uendelige opad i makrokosmos. Han mener, at organerne er levende væsener, cellerne er levende væsener, molekylerne er levende væsener, atomer, elektroner, og det fortsætter i det uendelige, selvom naturvidenskaben ikke kan se længere. Han mener også, at jordkloden er levende, og solsystemet, og galaksen, og galaksehober, det fortsætter bare. Og det kulminerer jo i, at hele universet er levende. Og ikke bare universet er levende, det er et eneste levende væsen. Så på den måde så tager Martinus så at sige ligesom alt i betragtning. Og han gør meget ud af at forklare, at vi er evigt levende væsener. Alle levende væsener er evige. Vi har en evig jeg-følelse. Vi har en evig kerne. Og så har vi så en krop, som skifter, og vi har en opfattelse, som skifter. Men vi har altså en vis kerne i os, som er evig. Og formålet med livet, det er ganske enkelt livsoplevelse. Meningen med livet er, at vi al evighed skal kunne blive ved med at opleve noget nyt. Det er ikke sådan, fordi når det er evigt, så er det jo ikke noget slutmål, men det er det, vi hele tiden skal kunne opleve noget nyt. Livet skal kunne blive ved og blive ved og blive ved med at blive varieret. Og Martinus har jo så skrevet om nogle vores, så at sige, vores uendelige kosmiske rejse. Vi er alle sammen evigt kosmiske rejsende. Det er både planter og dyr og atomer og mennesker. Vi er alle sammen på rejse, og det kan være fra mikroverden til mellemverden, og vi kan være på den her planet og på andre planeter. Vi er faktisk evigt på vej mod nye oplevelser. Men jeg skal så prøve at begrænse det lidt, og så jeg skal kun tale om et udviklingsforløb, som går fra det egentlige dyrerige frem til det fuldkomne stadium, som Martinus kalder for det rigtige menneskerige. Så det er den, sådan kan man sige jo, egentlig et lille brudstykke af udviklingen, men det er til gengæld det mest interessante og den mest dramatiske passage i den evige udvikling. Det er der, hvor det levende væsen bliver forvandlet fra at være et egoistisk dyr til at være et altruistisk menneske. Det er altså virkelig en kovending. Det blev der også snakket om, da vi havde folketingsvalg for nylig. Der var der mange kovendinger. Og det er altså det evige livs største kovending. At man går fra at have været et egoistisk dyr, enhver af sig selv nærmest, til altså at det største bliver at tjene sin næste og hjælpe sin næste. Jesus siger jo, at ingen har større kærlighed end den, det vil give sit liv for andre. Og Martinus han sagde jo også, dengang at han havde fået sin kosmiske bevidsthed, så sagde hans gode ven Lars Nibelvang, det kan du tjene mange penge på, Martinus. Du kan tro, du kan tjene mange penge på dine psykiske evner. Og så stod Martinus meget strengt på Lars Nibelvang ifølge Nibelvangs forklaring. Så sagde Martinus, det kunne han aldrig finde på. Han lod ikke sin bevidsthed afvige fra, hvordan han bedst kunne tjene andre mennesker. Og det er jo så altså også det i det fuldkomne stadie. Man går ikke og tænker på, hvordan kan jeg slippe nemmest om ved det? Og hvordan kan jeg blive mest berømt, og hvordan kan jeg blive mest rig? Man går og tænker på, hvordan kan jeg bedst være til gavn for helheden, hvordan kan jeg bedst være til gavn for alle andre mennesker? Og det er virkelig en stor forandring. Men alting er jo, som vi skal være, og tingene er også, som de er i dyreriget. Og netop det, der giver livet variation, det er jo, at man kan få lov til at opleve både
Varme og kulde og lykke og ulykke og egoisme og kærlighed. Vi får lov til at opleve hele registret. Og det er jo så det, der kulminerer i dyreriet. Det er jo egoismen. Der har man jo kampen for tilværelsen. Alle dyr har et instinkt ibagt i sig. Og det er altså et selvopholdelsesdrift. Alle levende væsener, de kæmper for at overleve, ikke? Og det er en guddommelig ting, som er nedlagt i alle dyr. Men det gør jo så altså også, at denne selvopholdelsesdrift gør, at man selv kæmper for at overleve. Jeg mindes stadigvæk dengang, at det her store passagerskib Estonia, det gik ned. Så var der en dansker, der bagefter, som overlevede, han trådte frem og fortalte, hvordan han oplevede det. Og han blev så overrasket over sig selv. Da skibet gik ned, så sagde han, jeg skal redde mig selv. Og han fortæller faktisk om, hvordan han skubbede andre til side på trappen. Altså at han mast sig selv frem, ikke? Når man så overlever, og måske får at vide, at de andre er druknet, så er man måske knap så stolt af, at man har overlevet. Men han sagde, han kunne ikke gøre andet. Altså, han var så desperat efter at overleve, ikke sandt? Så han skubbede andre til side, ikke? Og det er jo altså noget, vi har med os fra dyreriget i dag. Altså mig selv først og fremmest. Det gælder om at redde mig selv først og fremmest. Men så begynder det noget mere menneskeligt og noget mere humant at vokse frem, at vi også skal hjælpe de andre, tænke på de andre. Men sådan et godt og dydigt dyr, det skal altså være egoistisk. Og i dyreriet gælder den ret, at den stærkeste har magt. Den, der har den største magt, har også ret til at gøre, hvad der skal være. Og vi skal så udvikle os frem til altså at blive kristusvæsner, kærlighedsvæsner, gudevæsner. Vi skal blive væsner, som kun kan være til gavn, glæde og velsignelse for alle levende væsner. Altså, og det, Martinus taler altså også om kristendom, men det er jo altså bare i den betydning, altså at man er kristen, når man opfører sig ligesom Jesus. Det er ikke et spørgsmål om, man er medlem af den sekt eller medlem af den kirke, men det er mere det, at man opfører sig ligesom Jesus, ikke sandt? Og det er jo det, man vil gå så vidt, som man til og med vil give sit liv for andre. Man er kun indstillet på at tjene og hjælpe andre. Og hvis nu man skulle spørge folk, hvad er den største forskel på de mennesker, der er i dag, og så dyrene? Jeg tror, de fleste vil sige, at det er jo intelligensen, det er jo intellektualiteten. Der er mange dyr, der er stærkere end os, men vi er jo dyrene overlegne. På grund af vores intellektualitet, vores intelligens, så kan vi jo regne alle mulige ting ud. Og der skitserer Martinus altså i det her udviklingsforløb fra dyrerige til det, han kalder det rigtige menneskerige. Jesus sagde også, mit rige er ikke af denne verden. Og der mener Martinus, det rige, han refererer til, det er det rigtige menneskerige. Men det har vi ikke. Det er ikke. Mit rige er ikke af denne verden. Vi har ikke det rigtige menneskerige i dag. Vi er midt imellem. Vi er midt imellem dyreriget. Vi kalder os mennesker, men ofte er vi jo lige så egoistiske som dyrene. Vi kan jo bare se på, hvordan jordens ressourcer er fordelt. Hvor mange der er rige, og hvor mange der er fattige. Altså, der er mange, der sulter, der er mange, der lever i overflod. Altså, vi har stadigvæk lidt af de dyriske, men vi er da også meget hjælpsomme, og vi har sygehus og mange sociale hjælpeforanstaltninger, så vi er sådan et eller andet sted midt imellem. Men altså, det rigtige menneskerige, det er et rige, hvor alle er fuldkomne, hvor alle er blevet indviet og har fået kosmisk bevidsthed. Og der taler Martinus så om, at alle levende væsener har i sig to poler. To seksuelle poler, en maskulin pol og en feminin pol. Og i dyreriget, da kulminerer man i enpolighed. Da er den ene pol latent, da er den ene pol sovende. Så der har man så udprægede hanner og udprægede hunner. Og den feminine pol, den er jo knyttet til hundens kønsorganer, og den maskuline pol er knyttet til mandens kønsorganer. Men så siger Martinus, når man begynder at blive dyremenneske, altså når de her aber begynder at blive til de første mennesker, så begynder der at ske en intellektuel udvikling. Og der siger Martinus, der begynder den anden, den sovende pol, at blive vagt, og den begynder at vokse frem. Og det er så den nye pol, og den kunne man kalde for den intellektuelle pol. Hvis man kalder den første pol for den seksuelle pol, så har vi også en intellektuel pol. Og den intellektuelle pol, den begynder at vokse i dyreriget. Nu er det jo juletid, så jeg vil også lige nævne, at Martinus har skrevet en lille bog, der hedder Juleevangeliet. Og der gennemgår han sådan symbolsk, hvad det egentlig kan tolkes ud af Juleevangeliet. Og der er han jo inde på, at Jesus, han bliver født i krybben. Og det siger han, det er jo egentlig et symbol på, at vi tager jo så vores udvikling. Det starter i dyreriget, ikke sandt? Men så er det jo altså det, at dette Kristusbarn, det vokser jo gradvist. Kristusbarnet bliver også forfulgt, og Herodes vil jo slå alle drenge og børn ihjel for at være sikker på, at Kristusbarnet også bliver slået ihjel. Men det vokser alligevel frem og bliver et fuldt udviklet Kristusvæsen. Og det er det, der er ved at ske ved os, at den intellektuelle pol er ved at vokse frem. Og den skal altså vokse frem og blive voksen. Og når den er vokser fuldstændig frem, så vi bliver dobbeltpolet, så bliver vi Kristusvæsener, og så får vi kosmisk
bevidsthed. Og denne intellektuelle pol, det er alligevel også en seksuel pol, som Martinus taler altså om, at den maskuline pol, den vokser i kvinderne, og den feminine pol vokser i manden. Og det er jo det, jeg plejer at sige, det er en af de store overraskelser i Martinus' kosmologi. Der har været hanner og hunder, der har været mænd og kvinder, der er mænd og kvinder, men det skal ikke blive ved med at være mænd og kvinder. Der skal simpelthen ske det fantastiske, at der skal komme et nyt køn. Der skal opstå et tredje køn, og det er da lidt af en overraskelse. Der skal opstå et tredje køn, og dette tredje køn, det er altså det dobbeltpolede køn. Og der mener Martinus, at Jesus han var et eksempel på et dobbeltpolet væsen. Han var ganske vist født ind i en mandskrop. Her på kloden var det ikke så meget at vælge mellem, enten var der en mandskrop eller en kvindekrop. Men Martinus mener altså, at Jesus var en gæst fra en højere verden. Og havde han været på hjemmebane, så havde han haft en dobbeltpolet krop, uden nogen nævneværdige træk fra kønsorganer. Men her på den her klode måtte han jo altså fødes ind i de kroppe, der var til rådighed. Men i alle fald kan man sige, at Jesus han havde ikke nogen partisk kærlighed. Det var ikke sådan, at Jesus foretrak det ene køn frem for det andet køn. Det var en upartisk kærlighed. Og det er jo også alkærligheden, det er jo en upartisk kærlighed. Og den kærlighed kan man faktisk først nå frem til, når den maskuline pol og den feminine pol er kommet fuldstændig i balance. Så, og Martinus mener, udviklingen følger ganske bestemte love. Og hvis man kender disse lovmæssigheder for udviklingen, så kan man se, hvor det havner henne. Og Martinus forklarer jo så, hvordan udviklingen har foregået fra et enpolet væsen til et dobbeltpolet væsen. Og der kan man jo så følge det, der er sket, og der findes også en del fremtidsforskning i dag, som faktisk ligger meget på linje med Martinus, hvordan vi udvikler os fremover. Og det er jo sket så utrolig meget inden for de sidste 100 år på det kønspolitiske område. Altså, det er jo så i øjnefaldende, hvordan kvinderne begynder at gå ind på mandens område, hvordan manden går ind på kvindens område. Så sent som i morges hørte jeg, at nu er der flere kvinder, som får fartbøder. 30% af alle fartbøder i dag uddeles til kvinder. Og det diskuterer, de hvorfor. Og mit svar er jo ganske kort, det er fordi den maskuline pol er ved at blive udviklet i kvinderne. Det er derfor, de kører så stærkt. Og det er jo også derfor blandt andet, at når kvinder går ind i kønskampen, så gør de det jo, eller de gjorde det i hvert fald i gode gamle dage, næsten på en militant måde som gode rødstrømper, ikke sandt? Og det er jo netop fordi, de er ved at træne deres maskuline pol op, så viser det sig faktisk, at kvinderne bruger, så at sige, maskuline metoder i deres udvikling, ikke? Hvorimod mænd meget ofte bliver bløde mænd og konfliktsky og konflikthæmmede og tøffelhelte og så videre, altså at der er nogle mænd i hvert fald, som når de er ved at udvikle deres feminine side, kommer lidt bort fra den her autoritære, viljefaste, dominerende, bestemmende rolle. Det er i alle fald, man kan jo stille sig skeptisk til Martinus' udviklingsmodel fra enpolethed til dobbeltpolethed, men han har lavet hele køreplanen fra ren enpolethed til fuldstændig dobbeltpolethed. Og der er det jo interessant, at det har sket så meget spændende i vores århundrede, at der virkelig er rykket noget. Man kan virkelig se, at mænd og kvinder er begyndt at blive mere lige hinanden. De laver det samme, de skal gøre det samme. Så der er virkelig noget, der er ved at ske. Og aldrig tidligere i verdenshistorien har der været så mange skilsmisser og så mange ægteskaber, der går i stykker. Og det hænger så også ifølge Martinus sammen med denne poludvikling. Men det, der generelt sker, det er jo altså det, at man udvikler sig fra at være egoistisk til at blive kærlig. Man udvikler sig til at blive mere human. Så de mest dobbeltpolede mennesker, det er også de mest humane og de mest kærlige mennesker. Og når det nu så skal dreje sig om forældreglæde og skabeglæde, så tager det egentlig sit udgangspunkt i, at Martinus har været inde på, hvis vi går helt til yderpunkterne af udviklingsskalaen der, så er det også nemmere at forstå alle mellemstadierne, hvis man har hele skalaen, ikke? Og der siger han så, jamen dyrene, de er enpolede. De lever for at formere sig og for at skaffe sig mad. Jeg elsker at se naturfilm i fjernsynet, men de starter næsten alle sammen i den sene vinter eller de tidligere forår, og så parer de sig, og så får de unger, og så skal de skaffe mad til sig selv og til ungerne, og så bliver det efterår, og så skal de spise sig store, tykke og fede for at kunne overleve til næste vinter. Og sådan går det år efter år. Så hvis man skulle være sådan lidt plat, så kan man sige, at dyrene har kun to interesser. Det er sex, og det er mad. Og lige så snart dyrene har fået alt det mad, de skal have, og sørget for det her med afkommet, så ligger de bare og slapper af og slapper og slikker solskin. Jeg synes, det er så dejligt, sådan nogle tiger og løver og sådan noget. Når de er mætte og godt tilfredse, så er det ikke mere at lave. Fordi de har ikke flere interesser. Det er simpelthen bare det at skaffe sig mad. Og det er altså det at parre sig og sørge for afkommet. Ikke?
Og nu ved jeg godt, det skal man måske passe på, men sådan er det jo så også mange mennesker, som har yngelpleje som den største interesse, altså mennesker for hvem, altså nu, altså kan man gå lidt tilbage i tiden, fordi jeg mener, at i hvert fald man kan sige, i gamle dage, der var jo mange piger, som sagde, jeg vil have børn, og det vigtigste for kvinderne, det var for mange piger, det var simpelthen at få et barn, altså det var det største ønske, de havde, det var at finde en mand og få børn, og så netop leve i det her, i den her familieglæde. Og det er da klart, at når ens interesse er det, og man bruger al sin energi på at opdrage børnene, så giver det også den største glæde at være sammen med børnene og se, hvordan de vokser, og hvordan de trives, og hvordan det går godt, og de bliver voksne og når store resultater. Jamen, det giver jo en kæmpe stor glæde og lykkefølelse, fordi det har været en stor interesse om, at det har været spændende at følge, og det er dejligt at se, hvordan det går. Og vi mennesker i dag skal jo så sige, vi er jo midt imellem. Altså vi er jo midt imellem at være skabevæsener og være formeringsvæsener. Så Martinus siger altså, at i dyreriget og på en måde altså også, at visse mennesker, de er altså formeringsvæsener, eller formeringstyper, eller reproduktionstyper, altså ligesom i dyreriget. Det er det, der er vigtigst. Det er altså at finde en partner og parre sig og få afkom og skaffe mad. Og når alt det er opfyldt, jamen så har man ikke mere at interessere sig for. Og det kan de sådan set heller ikke, det kan man ikke bebrejde. Fordi at de har ikke udviklet den intellektuelle pol, så de kan ligesom ikke have intellektuelle interesser eller sysler. Og går man så helt over på den helt modsatte side, hvis det er altså meget humant og kærligt udviklede mennesker, altså dobbeltpolede mennesker. De interesserer sig egentlig ikke for børneopdragelse. De interesserer sig ikke for at få egne børn, og de er egentlig ikke så. Det er ikke deres største interesse simpelthen. De der gode og kærlige ved børn og dyr og blomster og alt muligt. Det er ikke det. Men det er bare det, det ligger ikke i deres egen lyst, i deres egen drift at få egne børn og endelig opdrage dem. De lever for deres interesse. Og Martinus taler jo tit om, når han taler om intuitive mennesker og kreative mennesker, så siger han tit, at kunstnere, opfindere og videnskabsmænd, de kan tit være meget kreative. Og hvis nu det er en opfinder, eller en kunstner, eller en videnskabsmand, så lever de for deres interesse. De ånder og lever i det. Men det kan jo være mange andre ting. Hvis Martinus sådan skulle gøre det meget kort, så kan han sige, at det enpolede koncentrerer sig om alt det, der foregår inden for hjemmets fire vægge. Altså alt, hvad der er med familien, alt det foregår inden for hjemmets fire vægge. Men hvis man går til Esperanto, eller koncert, eller man hjælper i et politisk parti, eller med socialt arbejde, eller i ungdomsklubben, eller man kan jo have mange interesser, hvor det kan være, at man går ind i miljøarbejde, eller klimadebatten, eller man har mange ting, som man gerne vil bidrage med for at lave en bedre verden. Men det er alle sammen aktiviteter, som ligger uden for hjemmets fire vægge. Og så er man altså over i den anden boldgade. Så er man faktisk over i det dobbeltpolede. Så er man over i det humane eller det menneskelige. Og så er det jo tit i nogle ægteskaber, at så er de faktisk ikke på samme trin i poludviklingen. Jeg har nogle gange, det plejer som regel at være i weekenden om lørdagen, så kan der nogle gange komme en kvinde frem og sige, ja, jeg var jo nok heldig, at min mand er ude at rejse, for ellers så kunne jeg ikke komme til det her kursus. Min mand vil nemlig ikke have, at jeg går til Martinus. Han vil nemlig ikke have, at jeg går til sådan nogle kurser, så hun er heldig med at ude at rejse. Og det er så, synes jeg, sådan et skoleeksempel på, at manden, han er meget enpolet og meget familieorienteret. Hun skal ikke have nogen interesser udenfor. Det er vigtigst, at vi er sammen, ikke sandt? Så det vil altid være den mest enpolede part i et ægteskab, som bliver jaloux på den andens interesser. Det er selvfølgelig straks værd, hvis der er kommet en elsker ind i billedet, så man bliver jaloux på den person. Det kan man forstå, hvis det er en person, der er ved at trænge ind i ægteskabet. Men det viser sig sådan set, at den mest enpolede faktisk bliver jaloux på den andens interesser, som altså har nogle dobbeltpolede. Og der kommer man så til altså en helt anden mennesketype. De lever ikke for at finde en partner, de lever ikke for at få børn og afkom, de lever for at lave noget i deres interesse, og så glæder de sig over det, de har skabt. Og det er der måske også store kunstneriske udfoldelser her på skolen, når man øver sig i musik og tegner og maler osv., og man bliver da glad og lykkelig, når det lykkes. Og jeg tænker for eksempel på Beatles, ikke sandt? Tænk, hvilken gave de kom og leverede. Da jeg var ung, jeg var vild med at høre det. Nu hører jeg det ikke så tit, men jeg kan da stadig godt lide det. Tænk, hvor de har gjort mange mennesker glade. Millioner af mennesker har glædet sig over deres musik. Det kan man da virkelig sige, at det er glæde af andre mennesker, ikke sandt? De har haft glæde af at være kreative og skabende, ikke sandt? Og de har glædet andre mennesker med deres skabende aktivitet. Og
Bach og Beethoven og Mozart. Jamen, mennesker har siddet i timevis og nydt den musik og glædet sig over deres musik. Og det er da også dejligt at kan være i et lokale og sige, nej, hvor ser det fint ud her. Nej, hvor er der nogle gode billeder. Man bliver glad og godt humør, når det ser dejligt og smukt ud. Det er da også fordi, der er nogle mennesker, der har været skabende og kreative. Og så har de skabt et eller andet kunstværk. Og det er jo faktisk en gave til dem, der ser det. Og netop i den der bog, Juleevangeliet, har Martinus været inde på at sammenligne et almindeligt stormagasin med et kunstmuseum. Og så er det, han siger, hvad er det, der ligger bag produkterne, som nu er i de her institutioner? Ja, altså i stormagasinerne er det jo som regel et ønske om at få profit, fordi der er måske lige frem nu, om der er nogle kapitalfonde eller nogle investorer, som har skudt penge i det, og det har de gjort, for at de skal have det størst mulige afkast af deres investering. Og det vil jo så sige, at det hele apparatet og hele setupet, det er jo simpelthen, at man skal få så stor profit ud af det som muligt. Og så kan man også spørge sig, hvad er det så for nogle mennesker, der har lavet det? Ofte er det jo mennesker, som ikke har fået lov til at arbejde i deres interesse, som mere eller mindre har været tvungne til at tage et rutinearbejde, som man ikke skal ikke interessere dem så meget, fordi at vi skal jo alle sammen have brød på bordet, have et sted at bo. Nu må jeg altså ikke misforstå udtrykket lønslaver, men på en eller anden måde, så har mange af dem jo været lønslaver. De har gjort det, fordi de skulle have mad og husly, ikke sandt? Men egentlig ikke, fordi det var deres interesse, ikke sandt? Så det er ligesom de produkter, der er så på store magasinernes varehylder, de har jo ligesom sådan et andet aspekt. I dag ser vi også tit, de er fyldt med miljøgifter og lavet af børn, og altså, der er mange andre uheldige aspekter ved det, netop fordi, at det er profitten, som er i hovedsædet. Men i hvert fald, når man tænker på den gamle klassiske kunst, ikke sandt, der er så mange eksempler på, at de helt store komponister, de var forud for deres samtid. De blev ikke engang anerkendte, de blev ikke engang rost eller værdsat af deres samtid. Men fik de dem til at holde op? De kunne ikke lade være. De blev bare ved med at komponere skøn musik. Og sådan var der også mange malere. Det var for avantgardistisk, og det var for langt frem. Ikke? Der er så mange store genier. De har levet i den største fattigdom. Ikke? Og de har ikke kunnet lade være. De har levet i skabeglæden. De har produceret det ene smukke skabeværk efter det andet. Og det har jo virkelig tænkt, hvilken gave. Jeg synes, det er fantastisk med reproduktioner i dag, ikke sandt? At så vil folk gerne bo hyggeligt og have det dejligt. Og så kan man gå ind og købe reproduktioner og genoptryk af de helt store mestres værker osv. Det er da en fantastisk gave, som de er kommet at have givet, ikke sandt? Og det er jo netop det der forskel på dyr og menneske. Dyrige, det er baseret på kampen og på egoismen. Jeg synes også, når man ser de her naturfilm, selv når det er fugleunger, det er søskende, de sidder i den samme rede, så er der altså nogle fugleunger, der er sådan indrettet. Fordi æggene bliver ikke klikket den samme dag, så der er nogle æg, så bliver det klikket et æg en dag, og to dag, fire dag, tre. Så er det nogen, der bliver klikket før de andre, så er de større end deres mindre søskende, og så ser man nogle, så får de lige en vinge der, så bliver de små vippet ud af reden, ikke sandt? Fordi så bliver det mere mad til en selv, ikke? Det er jo altså dyreriet i en nødskal, altså det, man skyer ingen midler for selv at få maden, selvom man skal komme til at tænke, de er mordere allerede i 2-3 dages alderen, ikke sandt, at de slår deres søskende ihjel ved at hælde dem ud over kanten. Men sådan skal det altså være i dyreriet, og sådan er det indrettet på at være, og det har også sit formål for netop at få egoismen og kampen og krigen. Det er det, der senere danner baggrund for at man kan sætte pris på lykken og glæden og kærligheden. Jeg tror også, det er det gør så stor indtryk på hunde og katte. Det er jo egentlig vilde rovdyr, ikke sandt? Men så kommer nogle mennesker og kæler for dem og klapper dem og ærer dem og så videre. Det er nok første gang, de oplever sådan noget, ikke? Altså, at der er ikke noget at være bange for. Der er nogle, de er bare gode, ikke sandt? Men altså, det er jo det, der i dag danner baggrunden for, at vi kan nyde kærligheden. At vi har prøvet at være igennem den, så det er ikke for at kritisere dyreriet for den. Sådan skal det være. Men det er jo noget helt andet, når man begynder at gøre noget For at glæde andre. Og jeg har selv læst en bog, som hedder Kreativitet, af en amerikansk dame, som hedder Julia Cameron. Jeg ved ikke, om I har den her på skolen, eller kender den. Julia Cameron. Den hedder ganske enkelt Kreativitet. Og Cameron, det staves med C-A-M-E-R-O-N. Og hun har arbejdet med kunstnere, som var blokeret. Ikke? Der er jo mange store forfattere, og de kan ikke komme i gang. I gamle dage, så havde man altid et stykke hvidt papir i skrivemaskinen, og man kunne ikke komme i gang. Eller man havde et hvidt lærred på staffeliet, og man kunne ikke komme i gang. Og den ene dag gik efter den anden, og man kom ikke i gang. Og der er jo mange
mange blokerede kunstnere. Og hun har arbejdet så meget med blokerede kunstnere og haft seminarer og kurser. Så sidst så hun sat sig ned og lavet en hel bog ud fra 7 eller 14 års erfaring med blokerede kunstnere. Og så har hun så lavet sådan et 12 ugers kursus, hvor hun har forskellige øvelser og fortingelige ting, man skal gøre igennem. Og jeg selv har gået igennem det meste af den der bog. Og så kan jeg lige se, hvis jeg lige tager at gøre reklame for min egen bog, Martinus, Darwin og Intelligent Design. Fordi der i efterår 2004, så gik jeg igennem alle de øvelser der for at blive kreativ. Og så kom jeg i gang med at skrive, hvad jeg havde ønsket måske i en 10, 15, 20 år. Jeg ved ikke, om det var for den bogs skyld. Nogle gange ville jeg sige, at det var nok kommet alligevel. Men det var alligevel meget interessant at begynde at beskæftige sig med mange små detaljer. Hvad er det, det gør, at man er kreativ, og hvad er det, der gør, at man ikke er kreativ? Men det, der ligger i bunden af al kreativitet, det er jo også, som Martinus forklarer, det er jo intuitionen. Altså intuition, det er jo en særlig stærk inspirationsevne. Og de store kunstnere, de er meget intuitive. Og de mest geniale ting, man kommer på, dem kommer man jo på i intuitive øjeblikke. Og Martinus forklarer, altså det, der gælder om for mennesket, det, der står på pensumplanen, det er, at vi skal udvikle vores intelligens, men også, at vi skal udvikle vores følelse. Og det er jo altså det gode ved det, at vi har så mange problemer, fordi dem lærer vi så meget af. Jeg har hørt Storm P., han skulle have sagt noget meget morsomt. Ja, hvis vi er glade, så er vi selv skyld i det, fordi det er rigeligt at være ked af. Det er nok at være ked af, så vi er selv skyld i det, hvis vi er glade. Men Martinus, han har gjort et stort stykke, eller stort nummer ud af at forklare mening med mørket, mening med lidelserne. Fordi det er det, at det er ikke slut med, at man har en lidelse. Lidelsen har en virkning, den har en effekt. Og den virkning, det er, at når man selv har lidt, så får man medlidenhed. Og når man selv har følt smerten, så kan man føle med andre. Smerte, lidelse, problemer, sygdom, modgang, det giver medfølelse og medlidenhed. Man er bare ikke bevidst i det, men det gør det altså. Så det er godt at vide, når man er i en svær situation, at der kommer noget godt ud af det, ubehageligt af det, men der kommer noget godt ud af det, der kommer et godt produkt ud af det, der kommer altid mere humanitet ud af det. Fordi medfølelse og medlidenhed, det er det samme som humanitet og kærlighed. Og der er Martinus så inde på, at de mest dobbeltpolede mennesker, de mest udviklede mennesker, de mest kreative mennesker, det er mennesker, som har en udviklet intelligens og en udviklet følelse. Og en udviklet intelligens og en udviklet følelse i balance begynder at åbne for intuitionen. Og det er også lidt interessant, både med Einstein og Bohr, bare for at tage nogle banale eksempler. De var jo også meget humanistiske og havde altså også en meget human side ved siden af, de havde en videnskabelig side. Og det er også mange af de store kunstnere, som har været gode til matematik og sådan andre ting. Altså, de har haft sådan en god balance mellem følelse og intelligens. Og så begynder intuitionen at komme ind i bevidstheden. Og det er jo det, også det handler om, når det ikke bare er kreativitet, men det kan man jo også sige, hvis man er spirituelt eller åndeligt interesseret, så er det jo også det, der giver de åndelige og eksistente erkendelser. Det får man jo også igennem intuitionen, så det er jo meget godt at kende lidt til spillereglerne for, hvordan man får adgang til intuition, og hvordan man ikke får adgang til intuitionen. Martinus, han taler om, at det begynder som stærke, inspirerede øjeblikke, og så kan det ligefrem komme til sådan nogle store høvrika-oplevelser. Nu har jeg det, jeg har ideen. Det siges jo om Mozart, at det bare på nogle få sekunder, så havde han ideen til store orkesterværker, og mange af de der Nobelpristagere, man tror, at de har kommet til deres resultat ved mange, mange, mange års arbejde, men nogen fortæller jo, lige da de fik løsningen, så foregik det bare på nogle sekunder. De sad i badekar, de var ude at gå en tur, eller de var ude at ro, eller et eller andet, så lige pludselig, så kom ideen, og det er altså en stærk intuitiv oplevelse. Og Martinus siger, at man kan altså få lysoplevelser, som han kalder for kosmiske glimt, som også er altså i sig en ildoplevelse, en lysoplevelse. Men det er også en oplevelse, hvor man kan få viden om kosmiske ting. Man kan opleve, at man er udødelig. Man kan opleve, at verdens alles grundtone er kærlighed. Man kan opleve, hvis man er biolog, så kan man opleve den biologiske udvikling. Hvis man er kemiker, eller så kan man få opleve en mikrokosmos. Hvis man beskæftiger sig med globale folk, kan man få opleve jordkloden var et levende væsen. Man kan opleve mange ting. Man kan få oplysning om alle mulige ting ved sådanne kosmiske glimt. Og det hun så er inde på ved de her blokerede mennesker, det er sådan næsten et tema for hver gang. Hvad er det, der gør, at vi ikke... Vi skal virkelig fungere optimalt og have det godt, for at intuitionen kommer. I de helt altså yderste tilfælde, så mener Martinus altså, at hvis man virkelig skal have kosmisk bevidsthed, altså et kosmisk glimt, der er nogle mennesker, de har fået en åndelig oplevelse, de har fået et glimt i et liv, og det er nok til at leve på resten af livet. De ved med sikkerhed, at de er udødelige.
De ved med sikkerhed, der er en kærlig magt bag det hele. De ved med sikkerhed, naturen er levende. De ved med sikkerhed, hele universet er levende, kærligt væsen. De ved altså, at Gud er kærlig, universet er kærligt. Altså, det er lidt i samme familie med de her beretninger om nærdøds oplevelser. Der er også nogle folk, som så er kommet tilbage til livet, men det har forandret deres liv totalt. Jeg tror, hun hedder Mørk Nielsen, en af de mest berømte eksempler i Danmark. Det gjorde så stor indtryk på, at hun blev præst, og mange andre. Altså, det ændrer deres liv. Det er så fantastisk ved egne sanser at få lov til at opleve nogle af de der åndelige sandheder. Og der taler Martinus altså om, at den meget udviklede intuition, det er ligefrem en sanseevne, hvor man kan få lov til at opleve de der fantastiske ting bagved. Og så er det, Martinus siger lidt humoristisk, man skal ikke tro, at man får et kosmisk glimt i et raseriudbrud. Nej, man får ikke kosmiske glimt, når man er vred og sur og utilfreds med tilværelsen. Jeg læste en gang om en tysk fysiker, som hedder Heisenberg. Han er teoretisk fysiker og atomfysiker. Han er især blevet kendt for noget, der hedder Heisenbergs usikkerhedsrelation. Men historien beretter, at han var oppe at besøge Niels Bohr. Og Niels Bohr var uenig med ham, og Niels Bohr skældte ham ud, og han var lidt yngre, ham den anden. Så, og til sidst så trængte Heisenberg til en pause fra at blive holdt i ørerne af Niels Bohr. Så han tog ned på Helgoland der i Nordsøen, der eller Vesterhavet. Og der gik han så en vidunderlig aften. Det var en juni aften, og det var en sommeraften. Og det var så skønt og så dejligt. Og han følte sig så glad og lykkelig og godt tilpas. Og der fik han sin idé, ikke? Og der er man så ind på noget af det vigtige. Hvis man skal i sådanne intuitive øjeblikke, så skal man være glad og lykkelig og have det godt og være glad og godt tilfreds. Som et på bølgelængde med det guddommelige, ikke? Og det er jo faktisk også lykke og glæde og tilfredshed, taknemmelighed med tilværelsen, som er med til at udløse sådan nogle ting. Og så skal jeg så igen vende lidt tilbage til hende, Julia Cameron der. En af tingene, eller måske det vigtigste i bogen, og det jeg fik mest ud af, det var den såkaldte morgenskrivning. Man skulle hver dag skrive 3 sider i hånden på A4-papir. 3 sider hver dag, og det tog mig som regel 3 kvarter. Og hvis man ikke vidste, hvad man skulle skrive, så skal man sige, jeg ved ikke, hvad jeg skal skrive. Men det er ligegyldigt, man skal simpelthen bare sætte sig ned og skrive, ikke? Og det er virkelig godt at få lidt tid til selv. Man siger tit, at du skal have tid til din partner, tid til børn og tid til det og det. Hvornår har man tid til sig selv? Og det har man næsten aldrig, så derfor gælder det om at gøre det som det første om morgenen. Og der har man også lige været, der har man vågnet op for de åndelige verdener, og har haft måske meget, meget inspiration og meget kontakt med de åndelige verdener. Og der gælder det om at komme i gang med at skrive. Martinus mener i øvrigt også, forudsætningen for at blive et geni, det er faktisk, at man har en stærk vilje, og man har en stærk koncentrationsevne. Men altså, når jeg nu taler om at blive skabevæsener, så drejer det sig om, at vi skal blive genier, og vi skal alle sammen blive genier, så at sige på alle kunstens områder. Men en nyere undersøgelse af genier gav et meget overraskende resultat, fordi man tror, jamen han er jo født geni, hvor er han kommet lidt til det? Men så har man lavet en undersøgelse af de forskellige genier, og det viser sig faktisk, at de arbejder stenhårdt. Altså, de har virkelig en koncentrationsevne og en arbejdsevne. Og det er jo også det, der har skabt den genialitet, de bliver født med i tidligere liv, ikke sandt? Jeg har også engang set lidt om Chaplin i fjernsyn. Han var så grundig, og så altså, om og om. Altså, det er jo ikke noget, der lige kom tilfældigt. Det blev virkelig arbejdet med i den mindste detalje, eller hvis det er Ingmar Bergman, der skal studere en film eller teaterstykke. Jamen, der bliver arbejdet og arbejdet om. Så det er lidt interessant alligevel. Altså, at det der med at blive geni, det er ikke bare lige sådan, at man vinder i lotteriet. Ja, det kan se sådan ud. Men som Martinus skitserer det i et reinkarnationsperspektiv, så tager det 3-4 liv at blive et geni inden for de klassiske kunstområder. Og så er det ikke nok med, at man interesserer lidt for det. Så skal man ovenikøbet i det liv, i det hver enkelt liv, bruge hovedparten af sin tid på det. Det vil altså sige, hvis man bruger hovedparten af sin tid på at spille klaver, eller hovedparten af sin tid på at tegne, og gør det 3-4 liv efter hinanden, så er man et geni. Og derfor synes jeg, at jeg godt, altså derfor tænkte, det lyder rigtigt med den undersøgelse, ikke? Altså man kan godt have den opfattelse af geni, fordi man kan se det, at lige fra fødselen af, så er det jo et geni. Det er født som et geni, ikke? Men hvis man følger dem og ser, hvordan de arbejder, ikke? Så er der altså ikke noget dovenskab. Så er det altså virkelig arbejde og koncentration. Så det er altså også en vigtig ting at kunne arbejde og kunne koncentrere sig om at lave tingene. Fordi man kommer jo ingen vegne, at nu skal jeg til at tegne og male, så efter 1 kvarter eller 20 minutter eller en halv time, så bliver man afbrudt, så kan man ikke koncentrere sig. Så bliver det jo ikke til noget. Man skal jo have den evne til at kunne samle sig og til at kunne koncentrere sig. Så alene det, man sætter sig ned og skriver 3 kvarter hver dag, så må man da det mindst koncentrere sig de 3 kvarter. Men
noget af det, hun så er inde på, det er, så skal man skrive om det værste, man har oplevet, og hvordan man oplevede de værste ting i sin barndom. På den måde bliver det næsten en slags psykoterapi. Når det drejer sig om psykoanalyse, så bliver, ved I godt, så bliver man den klassiske psykoanalyse, så bliver man lagt hen på sådan en briks der, så ligger man en time der, og så går man i behandling i årevis. Og så efter 3 års forløb, så dukker der en episode op for ens barndom. Og det var det, der havde skabt traumaet og hele problemet. Og så bliver man frisk, fordi nu endelig så dukkede problemet op til overfladen. Ikke? Men det appellerer hun egentlig meget til i den der bog. Man skal gå lidt tilbage i tiden og huske tilbage og skrive om alle de der ting. Og så netop prøve at blive forsonet med de mennesker, som har været imod en. Og alle de der slemme ting, man har oplevet osv. Og det synes jeg også, at det lyder jo logisk, at det kan ikke nytte noget, at man går rundt og er sur og bitter og ked og utilfreds, ikke sandt? Jeg tror, det er derfor, den her bog, Nuets Kraft, af Eckhart Tolle, har fået en så stor succes. Altså, at det er så stor, jeg vil næsten sige en sensation at leve i nuet. Men det er altså fordi, at vi er i den grad blevet vant til at tykke drøve på fortiden. Det kunne han ikke være bekendt, det han gjorde mod mig. Og tænk, at han har været utro, og tænk, hun har været utro, og tænk, hun gjorde det mod dig. Og så har vi også fået altså, den her intellektuelle evne, at vi kan bekymre os om fremtiden. Hvordan skal det nu gå med min økonomi, og hvordan skal det nu gå med det og det og det? Så vi kan gå og bruge utrolig meget tid på at trykke drøve på fortiden, og bekymre os om fremtiden, ikke sandt? Og Martinus siger om, det kan ligefrem føre til mentale fængsler. Tænk, den læge, han opererede mig forkert. Og så bliver man ved med at køre med det resten af livet. Det er jo et mentalt fængsel, og man tykker drøve på det, og man kommer ingen vegne. Og der kommer man ikke i kontakt med intuitionen. Utilfreds. Utilfredshed. Man er sur, man er vred, man føles uretfærdigt behandlet, man føles som martyr osv. Det giver negative tanker. Det skal man have ud af bevidstheden, hvis man skal være kreativ. For der kommer ikke nogen guddommelig intuition, nogen guddommelig kreativitet, hvis man går. Så det er vældig godt at få ryddet op i alle de der ting. Så skal man også skrive om de ting, der gør en glad og så videre, fordi så prøver hun jo ligesom at få en til at... Og hun har gjort stort noget med, at man skal lave brainstorming på, hvad man ønsker sig, hvad man gerne vil, og hvad der skal til for at gøre en glad. Og så kommer spørgsmålet, jamen, hvorfor gør du det så ikke? Og jeg opdager jo, at det virkelig er stærkere, når man skriver det ned på papir, og skriver det måske flere dage efter hinanden, så har man jo selv skrevet det ned, og så hun ligesom på en eller anden måde får en lidt ind mere i en gænge med at gøre nogle ting, som er mere positive. Og der er mange almindelige praktiske sundhedstips. Og mange kunstnere, som jo er følelsesmennesker, har måske også sådan en vis, altså nydelsesmennesker, en vis tendens til at forfalde til alkohol og stoffer og narkotika og sådan noget. Og det er jo også så ødelæggende. Og der peger Martinus meget decideret på, at vores hjerne, den er allerede forberedt for kosmisk bevidsthed. Vi har nogle centre i hjernen, som ikke er taget i brug endnu, men som vil blive taget i brug, når vi får vores store indvielse. Og disse spæde hjerneceller, det er dem, der skal tage imod intuitionen. Og der siger han, specielt alkohol og narkotika, de virker som gift på disse celler. Disse meget spæde første intuitive anlæg, de tåler ikke alkohol og narkotika. Og derfor er det jo også så trist netop for kunstnere, når de falder og slår sig på flasken, ikke sandt? Fordi så er det altså svært at komme op i at være kreativ igen, ikke sandt? Fordi at de forgifter faktisk de der hjerneceller, som skulle være modtagelige. Og det er da også klart, altså at hvis man er i fin form og fysisk stærk og så videre, så er man altså også mere modtagelig. Der er en mand, som hedder Richard Maurice Bock, som har skrevet en bog, der hedder Cosmic Consciousness i 1902. Det var en britisk-kanadisk læge, som tydeligvis selv har fået et kosmisk glimt. Han har læst Walt Whitman og var overbevist om, at Walt Whitman også havde fået sådan en kosmisk oplevelse. Og så undersøgte han hele verdenslitteraturen, alt hvad han kunne komme over, og fandt jo 20 sikre tilfælde på andre i historien, Jesus og Muhammed og så videre, så og Buddha, som har haft kosmisk bevidsthed. Og det var også 20 lidt mere usikre. Og han lavede statistikker og tabeller på, hvilken årstid. Så forår, det var den bedste tid lige der i marts-april. I øvrigt var det også interessant, det var der Martinus fik sin kosmiske bevidsthed. Og så viser det, at der er utrolig mange, der får denne indvielse i 30-35 års alderen. Og der peger Martinus på, jamen det er der, hvor man er i sin manddoms fulde højde. Det er der, hvor kroppen er stærkest osv. Og Martinus mener altså også, at selvom man måske nok er moralsk højt udviklet, hvis man er i en sygelig tilstand, så kan kroppen faktisk ikke tage så høje, stærke åndelige vibrationer. Og det er også mange, som har fået en forkert kundalini-rejsning og falske kosmiske glimt, som altså faktisk bliver invalideret af det. Der er en, der hedder Else Johansen, som engang lavede en lang artikel i Nyt Aspekt, det ligger måske 10-15 år tilbage i tiden, om folk, som havde fået sådan en forkert kundalini-rejsning, eller sådan nogle falske kosmiske glimt der. Og hun havde lavet sådan et netværk, og jeg tror, det var 43, som havde meldt og fortalt, hvad de havde oplevet, ikke? Og alle 43, de var altså på invalidepension, ikke? Så har de jo så altså fået grænsepsykotisk og skizofren og psykotisk. De har fået alle mulige diagnoser af lægerne, ikke sandt? Men jeg nævner det bare lige for, at det altså
i de, altså når man nærmer sig indvild, det er meget stærke kræfter, man får i sig. Og derfor skal man også have en sund og en stærk krop. Men altså omvendt kan man også sige, jo sundere man er, jo stærkere man er, jo bedre man er, jo bedre man er også modtagelig for intuitionen. Så derfor har hun også så mange gode sundhedstips. Altså, hvis man virkelig altså gerne vil være intuitiv og skabende, så gælder det altså om at holde sig i god form og det er også meget interessant, hun gik meget ind på det her med naturen, ikke sandt? Hun havde engang en veninde, som var meget syg, og hun var helt nede. Og så en dag, så fik hun øje på nogle utrolig smukke blomster. Der begyndte hendes helbredelsesproces, ikke? Der begyndte hun at komme tilbage. Der er så meget lægedom i naturen, ikke sandt? Der er så mange skønne ting. Og det er også et møde med guddommen, fordi altså, man kan sige, at naturen er også Guds krop, og man kan faktisk også forbedre sit gudsforhold ved at have mange naturoplevelser. Og det, der drejer sig om for at være kreativ og skabende, det er at komme på den guddommelige bølgelængde. Det er også at komme på bølgelængde med guddommen. Så derfor det er også en meget vigtig ting. Og her på Væksthøjskolen, der bor I også i nogle dejlige omgivelser. Det er jo skønne bak, og det er altså også virkelig noget, som er stimulerende. Men det jo i den grad er vigtigt, det er at føle glæde og lykke og tilfredshed med livet. Og det er også nogle gange, det synes, der er jo ikke meget at være tilfreds med, og meget glad at være tilfreds med. Men i alle fald, så er det i hvert fald ud fra Martinus analyser god grund til at være taknemmelig for alle oplevelser. Der er nogen, de er yderst ubehagelige, men der er grund til at være glade for dem, fordi der kommer noget godt ud af det. Der kommer humaniteten og kærligheden, og for at være en ekspert i kærlighed, så skal man altså også være en ekspert i det onde, altså, fordi man skal ligesom vide, hvad det er, det ene og det andet. Og det er jo også det, der lå i den der forbandelse med Adam og Eva, at de skulle lære at kende forskel på godt og ondt, ligesom Gud selv. Men det er det, vi lærer i dyreriet på vores udviklingsfrem. Netop ved, at vi selv får lov til at smage på det, så lærer vi at kende forskel på det ene og det andet. Så det gælder altså virkelig om at komme på den der guddommelige bølgelængde. Og en ting, som sagde mig, hun havde så også en masse forskellige, hvad skal man sige, affirmationer eller tanker. Og noget af det, der slog mig mest, jeg synes, jamen jeg vil gerne være kreativ. Og man må gerne ønske at være kreativ. Og specielt hvis man tillægger, jeg vil gerne være kreativ til glæde for andre. Men også, hun har jo ikke læst Martinus, hun var sådan relativt neutral, men hun taler altid også om den store skaber. Altså, der foregår jo også en enorm skabelsesproces i hele livet. Jordkloden er under skabelse. Tænk, hvilken udvikling, der sker på kloden, ikke sandt? Altså, den store skaber er også i gang, ikke sandt? Og så er det netop, at hvis man er på den bølgelængde, at man med sin kreativitet gerne vil hjælpe den store skaber, så får man medvind, så får man medhold, så kommer man jo på den guddommelige bølgelængde. Men netop det, der ligger hos mange blokerede kunstnere, det er det. Jeg vil lave et hit, for så bliver jeg berømt. Og jeg vil lave et hit, fordi så tjener jeg mange penge. Og jeg vil skrive en bog, for så bliver jeg klog, og så bliver jeg fremhævet. Der er så mange faldgruber, fordi vi har stadigvæk mange dyriske tendenser i os, som stolthed og hovmod og begærlighed og magtsyge. Og det kan man også godt søge at få tilfredsstillet, fordi man jo ser, hvordan nogle kunstnere er blevet dyrket og fetteret og blevet rige. Det vil man også meget gerne. Og der bruger Martinus det der begreb med tærskelens vogtere. Der har jo sådan en lille vittighed, jeg siger tærkelsens vogtere. Men tærskelens vogtere, det er, altså jeg ved ikke, og det er lidt svært at komme bagved, men jeg mener, det kommer sig af, at der står nogle keruber med blinkende sværd øst og vest for paradis. Man får ikke lov til at tage sig uretmæssigt ind i paradis. Der står nogen og vogter tærsklen til paradis. Og kun når man er godkendt, så må man komme ind i paradis, ikke sandt? Så tror man ligesom, det er nogen uden for en, som står og vogter en, for at du ikke kommer i paradiset. På en måde, det at komme i paradiset, det er for kosmiske glimt, det er for kosmisk bevidsthed. Så kommer man ind i Guds rige, så kommer man ind i paradiset, ikke sandt? Men det er de vagter, der står og holder en ude for paradiset. Det, der holder en ude fra de kosmiske glimt, det, der holder en ude for intuition, det er ens egne lavere sider, det er ens dyriske sider. Og netop hvis en kreativ person falder ind i en mode, eller en vane med, jeg vil være berømt, jeg vil tjene penge, så blokerer man for intuitionen, fordi så er det dyriske, der spiller ind, ikke sandt? Jeg vil være berømt, jeg vil tjene penge, jeg skal vise, hvor klog jeg er. Og så går det i stå. Det gælder altså hele tiden om, og så at sige, hold det på den guddommelige bølgelængde. Men altså, det er i og for sig ikke noget at sige til, jeg vil gerne have lov at arbejde min interesse, og jeg vil gerne have lov at arbejde der, hvor jeg har mine bedste interesser. Men hvis man lægger til glæde for andre,
og for at jeg kan få lov til at hjælpe med i det store skabeprojekt. Jeg har tænkt meget på det her med den fortabte søn, som jo fik den fædrene arv udbetalt. Han sløsede det bort, og til sidst ligger han og æder med svinene. Og det var alligevel for elendigt. Så var det altså alligevel bedre ved den ringeste daglejer i faderens bolig, altså i Guds hus, ikke? Og den ringeste daglejer, det er jo ikke det, man skal være direktør og have topgage osv. Det er simpelthen at være den ringeste daglejer i Guds, eller i faderens hus. Det er faktisk bare det. Kan jeg hjælpe nogen? Kan jeg gøre noget for andre, ikke sandt? Så er man der. Der har også været en universitetsundersøgelse i USA på deprimerede. Der er nogen, der har sådan noget stressrelateret depression eller udbrændthedssyndrom, og der er mange af de der ting. Men det er meget fremme i dag, i hvert fald med at man er deprimeret og udbrændt. Og der fik folk altså de direktiver, de fik altså ordre på, de skulle lave 5 gode gerninger om dagen. Ej, der var lavet om ugen, lad os sige 5 gode om ugen. Og de fik altså virkelig indskab, at nu skulle de gøre noget til gavn og glæde. Det kan være, at man skulle være besøgsven, eller gå en tur med en blind, eller jeg ved ikke, hvad det kan være. Altså, men de skulle virkelig, og de skulle lige skrive en lille rapport om, hvad det gjorde. Og det gjorde de så. Og det varede ikke ret lang tid, så fik de det rigtig godt. De fik det meget, meget, meget bedre, ikke? Og det er netop tit, man falder sådan ligesom ind, altså man falder ind i en tilstand, at jeg har problemer, og det fylder hele ens tilværelse, og man tænker kun på sine egne problemer, og så kommer man ikke ud af det. Men hvis man kom så langt, man tænkte, kan jeg vide, om det er andre, der har det samme problem? Kan jeg vide, om jeg kunne hjælpe nogen, som var i den her problematiske situation? Så jeg synes, det er interessant også, at det er videnskabeligt bevist, at man kan komme ud af sin depression og sådan noget, ved simpelthen at begynde at være næstekærlig, at begynde at tjene og hjælpe andre, ikke sandt? Og der er det jo altså også, hvis det er noget af det, der ligger til motiv. Jeg synes, der er tit, når man det er fest, hvor er det herligt, ved egentlig kan spille musik eller synge dejligt. Det er da en glæde for andre, ikke sandt? Eller nogen, der kan male nogle tegninger, som man synes, det er dejligt at være, det ser dejligt ud. Det er da også virkelig en gave, ikke sandt? Så det kan altså også godt være meget næstekærlige motiver til at være kreativ og være skabende. Så vi findes jo så altså midt imellem. Vi er jo halvt dyr, altså nogle er jo udpræget formeringsvæsener, måske er nogle udpræget kreative typer eller skabende typer. Vi findes jo et eller andet sted midt imellem. Jeg har også tit set i fjernsynet, at der er mange kvinder, når de er forbi det her med børn over de 40, så bliver de kreative. Jeg har tit set altså forfattere og kunstnere og malere osv. Der er det altså først, de sådan har fået frihed, hvad for nogen, til at kunne være kreative og skabende. Man ser det også meget på unge mennesker i dag, at den tendens gør sig gældende, for tidligere så giftede de sig unge, og det er jo meget vigtigt for børn. I dag er der mange unge mennesker, som siger, nej, det der med børn, det må vente til, at jeg har fået min uddannelse. Det må vente til, at jeg er færdig med det. Så ser man jo også tydeligt ved de unge. Altså, det bliver jo interesserne, det bliver uddannelsen. Og man vælger også mere og mere uddannelser efter, hvad der er interessant. Jeg læste også lige på vejen herind i et blad om, at de unge studerende, det er ikke så afgørende, hvad de får i løn. Det er begyndt at blive mere og mere interessant, at man får lov at arbejde i sin interesse. Og Martinus forklarer også, at i skolerne i fremtiden, så vil det blive sådan, at børn skal ikke undervises i det samme, bare fordi de har den samme alder. Børn skal undervises ud fra deres talenter, og de skal undervises ud fra deres interesser. Og derfor bliver det en glæde for alle at gå i skole. Fordi vi skal ikke nødvendigvis lære det samme, men vi skal altså arbejde i vores interesse, og der hvor vi har talenter. Og han mener altså også længere frem i, at folk vil komme til at arbejde meget mindre og meget kortere tid, fordi maskinerne og computerne og robotterne vil overtage arbejde. Og så vil vi altså komme til at arbejde i vores interesser. Og det vil ligefrem blive sådan, at til sidst skal vi kun arbejde et par dage om ugen, eller måske bare 2 gange 2 timer. Jamen hvad så? Skal man så bare slet ikke lave noget? Han er også inde på lediggang og roden til alt ondt. Næh, siger han, al den resterende tid, den skal bruges til studiedage. Det her med aftenskolen og sådan noget, det er bare en svag start på det. Altså det vil virkelig blive altså aftenskole og universitet. Man kan få undervisning i alt det, det interesserer en. Man kan få lov til at male og tegne og spille, og man kan få lov at læse Martinus eller Esperanto. Eller man får lov til det hele i alle de her studiedage. Og man får lov til at lære alle mulige kunstarter og være kreative. Og det synes jeg også, så kan man bedre begynde at forstå, når Martinus taler om, at vi skal alle sammen blive genier. Og vi skal få lov til at blive genier inden for alle livets områder. Altså, maskinerne er vores venner. De skal altså lave alt vores arbejde, så vi kan få lov til at leve i skabe glæden og i vores interesse. Så det er da muligt, at vi stadig har nogle visse problemer, vi skal igennem. Men som Martinus siger, hvad gør det, når man tænker på, hvilken umådelig lys og lykkelig fremtid, der ligger og venter på os? Tak. Ja, så er det slut.